Ja, nu tænker jeg nok, har han altid den trøje på, og ja, det har jeg, så det er ligesom ude af verden. Det sidste, vi skal kigge på i dag, det er noget med handsker. Handsker er super vigtige, når man kører. Der er mange, der vælger at køre landevej, specielt uden handsker. Det kan man selvfølgelig også godt gøre, men på landevej, der er handskernes vigtigste funktion, det er selvfølgelig at give noget støtte, hvis man ikke er vant til at køre. Og hvis man er vant til at køre og ikke har behov for støtten, så er den primære funktion faktisk at beskytte hænderne, når man styrter. Vi har sådan en grim tendens til at tage fra med hænderne i stedet for med ansigtet. Og det gør, at et par handsker faktisk kan redde en del hudafskrabninger, hvis man beholder sine handsker på. Så jeg vil sige, kører I sammen med andre, specielt hvis I kører tirsdagskop eller hvad man kan finde på, så kør med handsker, lige så meget for at beskytte jer selv. Hvis man nu kører mountainbike, som jeg kan finde på, så er en handske med lange fingre, det er en god løsning, fordi så har man bedre kontrol over sit bremsegreb. Og jeg kan personligt godt lide en handske, som ikke har for meget polstring indeni, så jeg har bedre kontakt med styret, så synes jeg, jeg kan mærke underlaget bedre. Det her, det er en handske fra GripGrab, som er også en dansk producent. Jeg elsker de danske producenter. Det er en super lækker handske, som er syet i sådan et lidt old school look. Så sådan lidt ruskinslignende inderside her. Lidt ruskin på oversiden. Den har noget super tyndt netstof. Jeg ved ikke, om I ligesom kan se, men det er rigtig tyndt netstof på oversiden. Selvfølgelig for at give god ventilering på de varme dage. Og så har den her såkaldte snotdel, som man lige kan tørre snot af næsen, hvis man sidder og tuder lidt over, at det ikke går helt, som man havde ønsket sig. Og så har de i stedet for at lave den klassiske luk derop, så har de valgt at lave en elastikluk, som lukker rigtig godt til om håndledet. Det synes jeg er fint, at man ikke har de her velcro siddende, som har tendens til at krølle lidt. Og så er der en lidt smart detalje ved den her handske, synes jeg. Jeg synes min kone og i øvrigt også, fordi hun står nogle gange for at vaske tøj. Det er to små magneter, som gør, at man kan parre handskerne, både på tøjstativet, men også når man smider dem ned i skuffen, så man ikke bare har 10 venstre handsker liggende. Det skete for mig i hvert fald i gamle dage. Men altså en super god løsning, de har lavet her på de her handsker. Mange gennemtænkte detaljer. Den er selvfølgelig blevet forstærket her i inderhandsken, for at kunne tåle det slid, der er der. Og så har man ude på fingerspidserne, hvor man gerne vil have lidt mere kontakt, der har man sat sådan lidt silikone på. Så man har lidt bedre greb der. Og så synes jeg bare, at designet er super cool. Nu er jeg jo selv af lidt ældre dato, og derfor kan jeg godt lide det her retro look. Jeg vil sige, det er lige før, at man nogle gange får lyst til at køre med dem, når man kører bil, bare for at se James Dean-agtig ud og være cool. Men altså, den vil jeg ikke veje, men en super lækker handske fra GripGrab. Jeg kan ikke huske, hvad det er, den ligger til i vejledningen i butikkerne, men man tager ud og kigger på den og prøver at finde den rigtige størrelse, og simpelthen ikke også den keder jer.